25 mennesker inde på Tukans RP. Og det er ikke min server, det her. Det er bare en anden, der har kaldt den, det her. Nu prøver jeg lige at join den. Nu skal jeg lige ind og se, hvad fanden der sker. Tukans RP, mand. Du snyder om bare folk. Jeg tror folk bare, det er min server. Nu skal vi se, hvad der sker herinde. Jeg har aldrig været herinde før. Nu går vi lige undercover på... Hvad fanden var det? Nu går vi lige undercover på min egen server, eller det er jo ikke min server. Er vi inde på Tukans RP? Velkommen til Tukans RP. Okay, de er bare gået hele vejen med det. Jeg ved ikke lige, hvad jeg havde forventet af en server, der hedder Tukans RP, men det passer egentlig meget godt, det her med, hvad jeg forventede. Hold op, hvad sker der nu? Åh, nu kom den væk. Måske modder, sorry. Hvad? Så får jeg bare kick. Det var sgu da ikke mig, der moddede. Hvorfor ville jeg modde på min egen server, som ikke er min egen? Men nu er vi inde på Tukans RP, min yndlingsserver. Er de nærsynede, dem der ejer serveren? Hvorfor er alting bare kæmpe? Green Zone, ingen våben i denne tøjbutik. Man skader ikke nogen i denne tøjbutik. Okay. Det bliver bollet på. Okay. Jeg finder lige en anden tøjbutik, tror jeg. Hvad er det, jeg kommer ind til? Altså, nu tager jeg hans bus. Det synes jeg bare ikke. Jeg synes bare, vi skal ignorere det der. Og så vi lader bare som om det der, det ikke skete. Vi snakker ikke om det. Hvorfor skete det også? Hvorfor skal det der også ske på en server, der hedder Tukans RP? Seriøst. Hvorfor? Det er bare så typisk det her, det skal være sådan. Hvorfor? Nu kører jeg et andet sted hen og skifter tøj, så. Så. Hvorfor har jeg en mannequin-duk i hovedet? Hvad fanden sker der? Ja, den, okay. Ja, den husker jeg ikke lige helt at have taget på den her. Heldigvis, så er jeg inde i en tøjbutik. Hold da op. Okay, nu har jeg simpelthen en, hvad er det? Nå, den er væk igen. Okay, jeg stiller ikke nogen spørgsmål. Lad os bare ignorere det, der er sket. Vi ignorerer bare det, der skete. Vi snakker ikke om det. Så, nu er vi færdige. Nej, hvor fint. Nu har jeg en, når din kniv. Åh, jeg får en kniv i. Ah! Okay, jeg troede, det var en buket roser eller sådan noget. Jeg skulle lige sige, nej, hvor fint. Nå, sagde den. Nå, okay. Så bliver man også lige stukket i. Nej, min bus er væk. Hey, modder, lad være. Du var bare lige, hvis han spikkede mig. Så det tror jeg ikke, han gør. Men det var bare, hvis han gjorde. Man kunne altid prøve at spørge sødt, jo. Vil jeg have nogle strips og nogle poser? Hvordan tjekker man sin inventory? Nej, hvordan gør man? Sådan der. Nu er vi klar til at lave syg god... Nu er vi klar til at udforske Tukans RP. Man ved jo aldrig, altså, det kunne være, at det bare var verdens bedste server, det her. Det er det jo nok. Altså, med det navn, ikke, så ligger den jo deroppe redde, altså. Det er jo ikke noget at sige til. Med sådan et navn, så bliver man jo nødt til at præstere. Det ved jeg altså ikke lige helt, om den her server, den gør. Det er altså ked af at sige. Ah, okay. Nu skal jeg også lade være med. Var der ikke en, der løb herhenne? Jo. Hey. Hej. Hey. Eller prøv lige at snakke igen. Okay. Nej. Vi finder lige... Du lyder meget som Tukan. Okay. Ej, jeg skal gå undercover. Jeg troede ikke, der var nogen, der kendte mig herinde, altså. Okay. Hvor er folk? Lige på hospitalet, måske? Nej. Så ved jeg sgu ikke, hvor de er. Ja, der er nogen her. Ej, der er en, der er blevet kørt ned her. Jeg sværger på min mor. Han sværger på sin mor? Den er kørt meget bare, lad her. Der sker mange ting. Så er der bare folk, der bliver kørt ned. Der er nogen, der sværger på sin mor. Så er der bare... Ja, så er der sgu ikke rigtig så meget andet. Så kan jeg ikke finde nogen heller. Lidt skuffende besøg på serveren, må jeg sige. Vi skriver en anmeldelse. 2 stjerner. Kunne ikke finde nogen. Åh! Ja, det er lige før, at den ryger ned på 1 stjerne på grund af det her. Åh, det var godt. Okay, nu bliver jeg snart sur. Hvorfor er der ikke nogen inde på den her server, altså? Eller hvorfor kan jeg ikke finde dem, der er herinde? Okay, nu prøv. Åh, der kører en der! Ja! Hey, hallo? Hallo? Nej, okay. Jamen, altså, det er også fair. Hvor der står... Ej! Der stod en i tøjbutikken. Endelig en, jeg kan snakke med. Hvor der er mange herinde. Og dig. God aften. God aften. Det er mit bandetøj. Og det er ID1. Hvad? Nå, jeg troede lige, det var ham der var hende der pigen. Jeg tænkte lige, hvad sker der? What the iron, det der? Au, for... Hey! Ah! Hey! Det er også de måske ikke så smart at gøre foran ID1. Må jeg kække ham? Er du ikke ID1? Ja, ja, ID1. Hvor der er Eko? Hallo? Hallo? En green tøj. Åh, hvad drikker Møller? Hold da fæ, okay. Hvad foregår der hernede? Nu er politiet kraftedeme kommet, og de er braget ind i min bil, mand. Hvad? Nu venter vi lige her. Slash mig spytter bilen. Der grøjer han. Hey, jeg skal lige snakke med jer. I har... min ankel! Min ankel! Er du okay? Nej. Hvad sker der? Jeg er lige blevet kørt ned af din kollega. Hvor er du henne? I anklen. I anklen? Han har lige kørt min ankel over. Den er helt hæt. Den skal slippe vinde den vej. Jeg lige tager dig med en gang. Ja, du topper mig. Og jeg landede lige på min ankel. Nu kørte han sin kollega ned. Hvorfor? Vi tjener. Hvad f*** lige kørte ham derned? Oh. Det skulle da ikke carry mig, din f***. Stop af, unger.
Overlever jeg? Nej, ja, for helvede. Jeg ved ikke, om jeg overlever. Nej, du overlever ikke. Jeg kommer til at savsøge jer. Lad dig bare. Så sætter vi af med. Vi sætter mig af med den savsøge. Nej, lad være. Det kan I ikke. Det var droppen. Okay. Hov. Jeg spytter lige på bilen igen. Det var ikke meningen. Hov, jeg har mistet køber dit hoved. Vent lidt. Nej. Hey, politi. Nej, vent lidt. Jeg skal fortælle jer noget. Hvorfor kan jeg ikke rejse mig op sådan der? Aha, nej, hey. De stopper kraftedeme. De kan jo ikke, det er verdens værste politi jo. De er jo ikke gode til noget. Du står bare ind og peger på dem. Ej, seriøst, bandet du op. Det gør han, ikke. Skal jeg ligesom låne dem? Nej, det er okay. Jeg samler dem lige op. Nej, det er okay. Han spawner med det. Du kunne tage ham og give ham en chance, altså. Ja. Ja, jeg stoler ikke på de der måder. Han stoler ikke på rotter. Du kan tjekke hans computer igennem, han er ikke en modder. Så han ikke rotter? Han sidder og smider. Han må han ikke gøre. Han lyver for dig. Jeg er ked af det. Jeg gider faktisk ikke kunne finde mig i det der. Tag bil. Jeg gider ikke finde mig i det her. Han lyver over for dig, hvis han siger, at han ikke modder. Ah, bilen kan. Hvordan har du det med det? Han er ikke modder. Hvorfor bliver du ved med at tro på en løgn? Kom, fortæl ham. Hallo? Er du Sukens? Nej. Du leder meget ham. Er det ikke dig, du er? Og du leder Sukens. Nej, Sukens er du mærkelig. Ja, fuck. Er det ikke hans server? Goddag! Og nu fedt, du led meget ham. Hvorfor holder I midt i vejen? Det er så lidt dårligt. Nu står I på vejen. Jeg går ind og tager en bil. Jeg skal snakke med det der politi der. Jeg skal ikke bare tro, de kan køre væk fra mig, dem der. Vi skal lige... Nej. Hey! Du troede måske, jeg havde glemt dig. Hey! Hov. Ej. Vi skal videre. Troede I, jeg havde glemt jer, eller hvad? Hallo? Idiot, mand! Skal du hænge på hovedet, eller hvad? Nej. Det finder jeg mig ikke i, det der. Okay, de holder ind. De vil gerne løse den her, eller hvad? Hvad så, vil I løse den? Vil I løse problemet? Ja, det kan vi godt. Okay, så kom. Kom. Skal vi løse problemet, eller hvad? Hey, det kan politiet ikke, det der, mand. Jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med politiet inde på en server, der hedder Tukans RP. Det er egentlig meget, faktisk serveren, den lever meget op til navnet, vil jeg sige. Ej, jeg kan ikke nå dem. Vi holder det ind igen. Hvor ser jeg. Så, hvad så? Nu kører jeg kraftedeme ind i dem. Han drejer herover, men jeg drejer også herover. Nej, jeg blev lige skidt på det. Man ligger sig ikke bare sådan ud med mig sådan der. Det kan de ikke bare gøre. Jeg skal få dem ud af bilen, så sætter dem til kidnapper af dem. Hvor er de henne, mand? De er ikke kraftedeme med der. Det kan jeg skal bruge et våben. Det er fandme i orden. De stopper også her. Det er heldigt. Hej. Hvad skal du bruge våben til? Jamen, jeg skal ikke bruge våben til noget. Nå, men så gå lige ud. Du skal nok selv bestemme det. Nej, vi vil kun have seriøst kunder herinde. Jamen, du er ikke en af dem nu. Kan vi sige, ham er han en kniv på sig? Nej! Har du det? Jeg giver ham en kniv. Jeg har ikke nogen butik. Tjek ham, han har en kniv. Tjek ham. Jeg har ikke nogen kniv. Tjek ham, han har en kniv. Jeg har ikke nogen kniv. Og han har lige troet mig med den, han flygter. Kan du ikke... Han flygter, han har en kniv. Ja, det er sgu da nok ikke mig, vel? Nej, det er dig, vi har jagtet. Er det ligesom ham, der stod af den på bilen? Hvad så? Hvad har jeg gjort? Der er i hoodien, hjælp mig! Okay, slap af! Kan du ikke lige sætte dem her? Jeg har gjort det. Nej, det var ikke mig, det var ham. Det er ham, der stod bagved, der gjorde det. Tag mig ud. Nej. Hjælp mig. Man kan løbe i håndjern, det er fandme... de skyder! Prøv, jeg har ikke engang gjort noget. Hov, godt ramt. Hold kæft, den er lort. Nej, hvor løber jeg ikke hurtigt længere? Hvem skyder? Hvorfor skyder I, mand? Godt ramt. Hvorfor stopper du ikke bare med at prøve? Vi kan bare trykke så meget, som vi ved. Okay, hallo, hvad er det, jeg har gjort? Så kom. Du påkørte os. Ja, det er sgu, jeg der påkørte min bil først, så flygte jeg. Okay, skal vi løse det som mænd, eller hvad? Skal jeg lige en rask nævekamp? Kom, rask nævekamp. Kom, tør du? Er det nogen trusler? Ej, det tør jeg, men jeg gider. Er du mand, eller hvad? Jeg tror, jeg gider at spille min tid på dig. Det lyder meget som undskyldninger, det der. Er det ikke rigtigt dig, der er i hoodien? Det er undskyldninger. Fordi hvis du siger noget, så rød. Hvorfor er du helt tiden kommet ud af den? Bil. Jamen, jeg... Ja, fordi det kan man godt. Fortæl om det kan man godt. Ja, prøv at så kom en nævkamp. Hey, hvad? Au. Hvorfor gik du ud over ham? Au, hvad? Det var sgu ikke min skyld. Belægne, mand. Det var ikke min skyld, det der jo. Okay, jeg kan lige ham op, hvis I tager ud og strip, så laver jeg CPR på ham. Jeg kan godt finde ud af det. Tag ud og strip, så gør det. Tag ud af håndjern, så laver jeg CPR på ham, så får jeg ham lige op, gutter. Hey. Vi skal på stationen. Hvad fanden skal vi til min bil? Hvem er jo? Jeg har lige dræbt en. Jeg har ikke set noget. Ja, hvem skal I med stationen? Jeg tager en slåskning med ham op efter noget i cellerne. Hvorfor skal jeg ned i cellerne? Hvad er det, jeg har gjort? Hvad har du ikke gjort? Hvad har du ikke gjort? Du har jo ligget og skudt og tase folk. Du har lige slået en mand ned. Jeg har ikke skudt nogen. Du har skudt efter folk, og du har klappet ham der ned, og I har brugt forskellige færdselsregler. Luk rundt, du er der, du fanger ind i os. Sådan kan I ikke bare snakke som betjente.
Du kan ikke bare snakke sådan der som betjent. Ja, der er ingen, så får jeg fucking der fyret. Jeg får jeg fyret begge to, mand. Yes, jeg klæder yeah. til at overordnet. De er Johannes. Tukans. Vil du ikke tage mig ud af håndjern? Er det dig, Tukans? Nej, det er Johannes. Vil du ikke tage Johannes ud af håndjern? Det er Tukans! Nej, det er Johannes. Nå, kom. Bare roligt. Du går lige på et andet fængsel. Hallo, Tukans! Tukans! Ej, nu lukker du kraften rundt din bil. Jeg tror også, det var nok Tukans RP. Okay, Netflix RP, kom så. Det hold da op, en loading-skærm, mand. Vi er under enemy lines, vi infiltrerer. Skal jeg ikke lave en server, der hedder Viaplay RP, og så skal vi have mega meget beef med dem her. Det her er næsten bare sådan ind og bare raid der server, bare sådan ligge og slå folk ned og råbe Viaplay. Det kunne være sygt. Prøv at overveje det, hvis det blev en ting. Skal jeg gøre det? Hvorfor er jeg død? Jeg har ikke engang været herinde. Nå, okay. Jeg må mærke, at det her er en server, der hedder noget andet, fordi jeg kan sgu ikke lige huske, at jeg var inde på den her. Kan jeg få revive? Goddag. Har han tænkt sig at lige mig op? Ja, hallo. Det er bare... Så bør jeg bare køre ned i en bus. What was random? Må jeg komme op, eller? Ja. Må den gerne virke. Hvad? Jeg vil også lige sige noget til dig, egentlig. Sommer, kan jeg lige min vogn? Ja. Vil han køre tur? Nej, ellers tak. Jo, kom lige. Skal du se, Pikachu? Ja, jeg skal lige sige noget vigtigt, så. Hov, nej, nu bliver han kørt ned. Kom, jeg skal lige sige noget vigtigt. Han må ikke høre det. Han må ikke høre det, det er vigtigt. Kom. Hvor langt tror jeg, kan få ham til at løbe? Umuligt, ham der han ikke moddede. Så du, hvor hurtigt hans bil kørte? Det kommer du hen. Nå, men det var egentlig ikke det. Men kom lige. Hvor længe tror jeg, han bliver ved med at løbe efter? Vi skal se, hvor dedikeret den her admin. Nej! Nå, det var ikke længe. Han... Nå, okay, jeg troede, du var gået. Okay, du bare doven. Kidnapper ham, fordi Viaplay er bedre. Hvad laver han? Hvis du sætter mig i stedet som pose, så er jeg stadigvæk F9-menuen åben. Nå, det havde jeg ikke tænkt mig, så den kan du bare lukke igen. Bare luk den. Nej, men jeg har lige lukket den. Ja, okay, fedt. Har du lukket den? Ja. På din mors livs ære. Svær på din mors liv? Ja, det har jeg. Så du har lige sværet på din mors liv, at du har lukket den? Ja, jeg har lukket. Okay, jeg siger du bare, at du har lige svært. Altså, du har lige gjort det. Ej, vent lidt. Hvad går du mest? Hvad betyder allermest for dig? Min familie. Okay, på din families liv, har du lukket den? Ja. Okay. Ej, men jeg sætter ikke i strip, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg spurgte dig om alt det her. Okay. Ja, skal vi bare gå videre, eller? Jeg havde faktisk F9-menuen åben. Havde du? Så du løg lige? Okay. Badass. Snakker du også i stilletonen, eller hvad? Hvad mener du? Prøv at den her ikke. Den er fra Viaplay RP, mand. Viaplay er bedre. Kan du fatte det? Viaplay RP. Jeg har den åben. I skal bare... Hvad? Har du seriøst været den? Hvad sagde du? Jeg har den åben, og jeg har det lige, skal jeg bande dig. Nå, jeg tror du sagde, at... Jeg tror du skulle dem. Nej, vent. Undskyld, jeg tror du skulle dem. Jeg sætter dig til tre, jeg vender dig bare. Okay, undskyld. Troede du, jeg sætter dig i strips igen, mand? Hvad så? Hilsen via Play RP, hvad så? Det her er bare en hilsen fra via Play RP. Jeg vil bare lige sige, der er beef nu. Så, det skal I bare vide. Nej, for det der, det var det værd, at jeg lige har fået band inde på Netflix RP. Der er nogen, der skal åbne en server, der hedder via Play RP nu. Og så skal I fortsætte den her beef for mig. Ellers så er det ikke det værd. Ellers så har jeg lige fået band på Netflix RP. Ubandet for stop, okay. Enten så er der en af jer, der åbner den, eller så bliver jeg nødt til at åbne den. For ellers så er det ikke det værd. Ellers så har jeg lige fået band på en eller anden server uden grund. Så er vi inde på Netto RP. Varmeste servernavn. 2023, seriøst. Og hvad? Man kan have sådan et værktøj. Nå, det er ikke værktøj, det er politiets. Jeg troede, det var sådan, man kunne have sådan et værktøjsbillede. Jeg troede, jeg kunne være ham der handymani fra det der Nick Junior, eller hvor det er. Skal jeg lave en RP-karakter, hvor jeg bare går rundt og synger med mit værktøj? Det var ikke sjovt. Jeg ved ikke lige. Nu skal vi bare udforske Netto RP. Hey. Er det jeg, der lige har røget min 7-Eleven? Ja, for helvede. Nå, okay, hvad tog I? Hvad? Det hele. Nå, okay, det er bare fordi, nu skal jeg jo bestille de varer hjem igen. Så det er bare, hvad tog I? Det er bare, hvis I kan være flink. Ja, du skal faktisk, du skal bestille helt nyt butik, fordi vi har taget butikken med i bagagerummet. Nej, det er løgn. Nej, det passer ikke. Nej, eller hvad? Nej, sæt den tilbage, eller hvad? Nej. Sæt den tilbage nu. Nej. Sæt den tilbage, eller jeg smadrer jer. Hvad mener du? Ja, så gør det. Okay, så kom. Ja. Ja. Det tror jeg ikke lige, nej. Jo, jeg mener det. Jo, jeg gør. Jeg mener det. Jo, jeg mener det. Kom, ud af bilen. Kom, skal jeg give dig buks, eller hvad skal jeg? Nej, de er lille. Det er sgu da bare en politibil, de har malet pink, den her. Hvad fanden sker der? Det er fashionpolitiet. Hey. Politimand, hjælp. Hey, fyr. Nej, men jeg er ikke på... Det er fashionpolitiet. De der bukser, de går slet ikke med den der jakke der. Du skal skifte. Hov, der kommer... Jeg slipper med advarsel. Du slipper med advarsel. Jeg skal lige... Ej, det er nederen tidspunkt, lige parkerer på. Så er der ud, jeg vil! I fanger mig alle! De kører begge to på motorcykler. Jeg pitter kraftedet med svinene. Det er ham der, mand. Og ham der, han blik tjekker jeg. Ej! Må ikke komme med? Ej, ikke... Hov.
Nå, det er selvfølgelig også nederen, kan man sige. Jeg ved ikke lige, jeg tror, jeg er død til enten en admin i noclip, eller også en eller anden sniper på et tag. Jeg tror, der er en mod derinde. Hvad? Ja. Jamen, skal du bare have revive, eller hvad? Ja, tak. Jeg ham der derhen, han skal ikke have revive. Ja. Nå, man kan lige høre ham sige, drenge, hvad skal mig? Mit ID er 433. Ja, sådan. Hvad er du? Tak for det. Ej, ham der, han behøver ikke. Ham der, han behøver ikke. Okay, hvad er du siger? Ja. Er det også mig? Nej, hvor er det så? Ej, vi har samme bukser på. Så jeg lige svindet dine bukser til, og så er vi de samme på. Ej. Må jeg spørge? Hallo? Er det to, Kenneth? Ja. Jeg elsker dig, bror. Det er mig, der er ham. Ja, du giver mig en. Hvad, det er ikke mig, der er ham, mener jeg. Ja, okay, hold on. Jeg er bare hans største fan. Så jeg prøver at lyde som ham. Ja, du lyder meget som ham. Synes du, jeg lyder meget som ham? Ja, nu kom på. Hov. Politi. Hov, hold da. Så. Jamen, vi siger ikke noget til nogen. Jamen det er jo ikke mig, du behøver ikke at sige noget til nogen, fordi ja, det er jo ikke mig, der er ham jo. For jeg lader jo bare som om, at du, kan du ikke snakke lidt højere? Med mindre du lader som om, at, eller lader du som om, du er en, der sådan spiller på et bibliotek, så du skal sådan snakke lavt? Er det derfor? Ja, jeg er det derfor. Jamen det jeg kunne godt lide. Hallo, filmer du lige nu, dreng? Det er jo ikke mig, der er ham jo. Jo, du er. Nej, jeg lader som om. Ellers så lyver jeg da ikke op. Jo, please. Jamen så... Ja, okay, du var bare en skramme. Ja. Hold da op, godt ramt. Okay. Hvem er I? Nu spørger jeg lige, nu tester jeg lige, hvem er jeg? Du igen. Nå, ja, du fejlede testen, okay, så kommer du så ikke i live. Jo, kom nu. Nej, vi prøver lige igen. Hvem er jeg? Ikke Tugans. Nej, du er godt. Hvem? Jeg er ikke Tugans. Hvem er jeg nemlig? Jeg er en, som der er hvad? Du hedder Christian. Nej, det var ikke helt det. Jeg er en, som der ikke er ham. Ja, du er en, der ikke er ham. Godt, ja. Ja. Nu skynder jeg mig lige. Hold da op, det er også nederen. Kan du gøre dit arbejde? Du er bare sniksnakker, altså. Hvad laver du, bro? Det er grønt græs, er du mærkelig? Er det? Er det grønt græs her? Er det? Ja, bro, er du dum eller sådan noget? Ja! What, de er helt væk. Det er grønt græs, jo. Jeg hjælper dig. Grønt græs, det her, mand. Ja. Det er grønt græs, jo. Jeg skal have en skøn. Åh, her, det kan du ikke, grønt græs, du der. Skal du have et lipsen, så du kan komme hurtigt? Nej, det må man ikke, grønt græs. Det må man ikke. De skyder os, de er mærkelige, det er grønt græs jo. Hallo, min mus er gået ud. Hallo? Bro, det skulle ikke sætte lige for dig, at jeg er 18 år. Jamen, hvorfor hjælper dig på hospitalet? Det var dig, der dræbte mig. Det var det sgu da ikke. Jeg skal, altså, min mus er lige gået ud, så 2 sekunder. Prøv lige. Hvorfor kom min mus ud nu? Det er jo mit batteri. Ej, jeg har kun 1 batteri tilbage, eller hvad? Ej! Hvad? Så kan du bare kigge, mens jeg er væk, mens jeg skifter batterier. Prøv at man kigger ikke en mand, mens han skifter batterier. Det gør man fandme ikke. Det ved alle. Ej, nu giv min mus kraften ud igen. Det var ikke længe, de batterier, de holdt. Det kan også være, det er serveren. Det er hver gang, jeg er herinde, så går min mus kraften ud. Jeg håber lidt, de her batterier, de virker. Ellers så har jeg ikke flere, og så ved jeg ikke, hvordan jeg skal slukke for optagelsen igen. Så det regner lidt med, at de her, de virker nu. Det er 6'en ud. Hvad sker der? Så er vi der ligesom. Det der, det er jo faktisk min, du har taget. Den der. Hey, jeg kørte faktisk rundt på den før. Åh, tak. Hov, nå. Okay. Au. Hallo? Hej. Hej. Det gjorde lidt ondt, det der. Nå, undskyld. Skal nok lige gå efter. Er du admin? Ja, jeg er sgu da ejer. Er du ejer? Ja. Fedt, mand. Vild. Du se min hår, mand. Vild kørsel. Fedt, mand. Nice. Ja, men det er fordi, jeg vil gerne lige køre lidt hurtigt. Ja, ja. Fedt nok. Jamen, det skal også være plads til. Ja, vi ses, går. Ja, vi snakkes, ja. Ja, hjælp lige. Du må ikke hjælpe Fede, han er Fede. Så, ja, hej. Nu vil jeg ikke sidde her, Brinen. Nej, ikke dig. Jeg snakker ikke med grimme mennesker. Oh. Du må sgu da ikke løfte ham. Du må undskylde. Du må ikke løfte ham fra hele næen. Nej. Nej, du kommer ikke i live. Du kører bare ikke op. Det er dig igen. Vi er bedste venner. Nej, hvem er det nu, jeg er? Ikke et skukant. Nej, det var godt. Så kan jeg godt hjælpe dig. Hvad skete der sidst? Du kørte væk fra mig ind på TV. Nej, sidst der hjælp jeg dig. Og så går du bare hen og prøver at kidnappe mig nu. Hold da op. Jamen, det er fordi, jeg vil være bedste venner med dig. Nå, men... Men prøv at høre, må jeg ikke lige komme bag min egen motorcykel? Nej, vent. Hey, jeg kører lige forbi her. Jeg skal lige forbi her. Hey. Må ikke jeg ikke komme bag min egen motorcykel? Hey, jeg skal bare... Nå. Hvorfor skubber du mig? Jeg skubber ikke. Du skal mig lige. Jeg vil bare gerne med om bag på min egen motorcykel. Ej, hallo. Det kan du ikke lige. Så hamler han død igen. Han sidder fast i væggen nu. Hvad sker der? Er du okay? Ikke helt. Nej, men det ser heller ikke helt sådan. Lad ham nu være. Hvorfor kører du det der mod ham? Hvorfor? Hans blod er bare smurt ud på hele døren. Hvad sker der? Lad ham være. Han er ikke fortjent at dø sådan der. Hvorfor er du sådan der? Er du okay? Ja. Ja, det var bare en hudafskrabning. Er okay? Nej, hjælp. Det er fandme en nederen måde at dø på. Brutal måde at dø på.
Han kører kraftedt med stadig. Og hvad sker der? Jeg har der. Hvorfor skød du lige en betjent? Nej, ikke. Jeg så lige, du skød en betjent. Nej, ikke jeg. Jo, det så jeg lige, det er ulovligt. Jeg så lige, du brød. Jeg så lige, du brød loven der. Ja, det gør jeg altså ikke. Så jeg stopper lige kriminaliteten her. Så lukker han ud. Nej. Hallo? Er du okay? Det er fordi, jeg er en snitch. Nej. Jo, jeg er en snitch. Jeg er en rotte. Nej. Jo, jeg snitcher på folk. Hey, politi! Nej. Hey, nej, hvorfor kører de? Politi! Jamen, så troede du lige, at dat du var slået væk alligevel, men så fandt jeg lige politiet. Hey, politi! Nej. Det er sgu da ikke politiet, det der. Hvem fanden er det? Jeg har den mistænkte. Nej, jeg vil ikke. Ej, okay. Det er også rimelig dårlig stil, så ja. Værsgo, ja. Du kommer i live her. Nej, det er ikke sådan, det fungerer. Ej, du er ikke politi, mig. Det er min politibil. Nej, han jagter mig stadig, ham der. Nej. Nej, hvorfor blev han ikke ramt, den der bil der? Hvorfor er der ikke lige, der bare kaos i baggrunden? Det er bare to mennesker, der løber på en vej, og så var folk, der vil dræbe hinanden. Okay, kom nu. Kom nu. Han løber kraftigt. Han tog en lang omvej. Hvis jeg kommer ind i den her, så er jeg væk. Ja, ja. Nej, han sprutter kraftigt med sin egen bil. Nå, han havde ikke nogen bil. Glemte man lige havde en motorcykel, hva? Glemte man lige, at den var ude, hva? Ja, faktisk lidt. Det er også nederen, hva? Det købte mig lige lidt tid. Nu skal vi lige ned, der sker alt muligt hernede. Au, der er den, der faldt ned på mit værelse. Det var mærkeligt. Hvad lever du derfor? Bror, hjælp mig. Er det fordi, at Tottenham blev tabt i går, at du bare, så gider du bare ikke mere? Præcis, bror. Jamen, jeg kan godt forstå det. Men vil du hjælpe en mand? Jeg ved sgu ikke, hvad har du... Hov! Ja. Nå, okay. Okay, det var ham. Jeg sad og tænkte, hvorfor fanden stopper den der lastbil ikke? Det var fordi, det var ham. Okay. Jeg kunne ikke hjælpe ham, når der kommer ham der i en lastbil efter ham. Okay. Hov. Ja, det er jeg ked af. Hjælp. Har du ikke en pistol på dig? Måske. Så vil jeg da gerne hjælpe dig. Hallo? Gjorde du lige det der lige... Hvorfor sidder du og modder? Du skal ikke sidde og lute ham. Du tapede mig lige det. Jeg vil lute en, jo. Jeg giver ham det tilbage. Han har lige taget mig i strips. Hallo? Det er Turgan! Oh my god, for helvede, mand. Det er pis lige meget. Fed idiot, mand. Jeg vil gerne have ledelse, ja. Nej. Havde ham da ikke kaldt admin? Kan jeg ikke komme ud af strips? Hurtigt, tag mig lige ud. Slip mig lige, tag mig ud af strips. Jeg vil gerne lige snakke med ham der. Skal jeg sætte ud af strips? Ja, tak. Nå, han er sur, ham der. Nej, tilbage til ham der. Nej. Tuk. Jeg er den største fan. Vil du så ikke gøre mig glad og tage mig tilbage til ham der? Nej, jeg mener Torben. Torben? Ja. Prøv lige hurtigt. Jamen, må jeg ikke lige komme ud af strips? Nej. Gå væk, det er Tukans. Smut væk, det er Tukans. Ja, det ved jeg sgu da godt, din indavl, mand. Hvad er det, jeg kigger på? Nej, må jeg ikke lige komme ud af strips? Men jeg vil bare gerne lige sige, hvad er det for et steam mount? Det, du kan bare flyve, bare lande her, bare ned, lige der. Nej, lad tilbage. Jeg er lidt længere ned. Ja, nej, heller ikke her, nej. Du skal fandme ikke løbe. Nej, det kan jeg godt mærke. Det har jeg heller ikke gjort, vil jeg bare lige sige. Jeg vil bare gerne snakke med ham der. Sådan der, Tuk. Skal du have noget af dem eller noget andet? Nej, ellers tak. Nej! så er han i strips. Det er fandme i orden. Jeg skal ned og snakke med ham der. Så for satan, mand. 25 strips og en drøm, gutter. 25 strips og en drøm. Nu skal vi ned og snakke med ham der. Ej, så blev jeg frosset. Nå, det var fandme ikke længe, den drøm, den holdt. Hvad så, Tuk? Hvad så, Tukans?